Jeg har valgt spørgsmål 2 om andengradsfunktioner, hvor jeg til at starte med vil gøre rede for, hvordan man beregner toppunktet for en andengradsfunktion. Og så skal jeg tage udgangspunkt i temaopgaven om andengradsfunktionen, og står der godt nok, men den har vi ikke lavet på vores hold, så det gør jeg så ikke i stedet. Det gør jeg ikke, og så derefter skal jeg bevise nulpunktsformen. Så til at starte med, så vil jeg lige fortælle kort om andengradsfunktioner. Herover laver jeg lige et koordinatsystem. Godt. En andengradsfunktion hedder f af x er lige med ax i anden plus bx plus c. Super. Det der så er ved en andengradsfunktion, det er, at a det er det, der afgør, om parablen bliver en glad smiley eller en sur smiley. Altså, så a er lige med, om det bliver en glad eller en sur smiley. B, det er også det, vi kalder for hældningen i 0,c. Så det skriver jeg lige her. Hældning i 0,c. C-værdien, det er skæring med y-aksen, altså hvor parablen skærer med y-aksen. Skriver jeg også lige en gang. Og så til sidst, så har vi lavet noget, der hedder b, og det er også kendt som diskriminanten, og det er det, vi kalder for b i anden minus 4ac. Godt. Så her, der har vi altså sådan de vigtigste hovedpunkter i en andengradsfunktion. Det der så er, det er, at nu skal jeg skal ikke bevise toppunktsformlen, jeg skal bare lige gøre rede for den. Og toppunktet i en andengradsfunktion findes, altså der har vi et x og et y-koordinat, og måden vi finder dem på er, at vi siger, x-koordinatet, det kalder jeg for xt. Det finder vi ved at sige minus b over 2a. Og y-koordinatet til toppunktet finder vi ved at sige minus d over 4a. Godt. Eftersom at nulpunktsformlen ikke tager så lang tid at lave heller, så vil jeg også gerne lige hurtigt give et kort eksempel på det her. Det kunne være, at vi havde en helt normal andengradsfunktion, der hed så, hvis jeg laver et eksempel herovre, f af x lige med 2x i anden plus 2x plus 2. Det kunne være et eksempel på en i hvert fald. Det vi så gør, det er, at vi først finder vi x-koordinatet, det finder vi altså ved at sige minus b over 2a, så det vil sige, at vi siger minus, og b, det er så det her, det er totallet her, her, det er det der gange på x, over 2a, det vil sige over 2 gange 2, fordi vores a-værdi er 2, og ergo kan vi se, at det bliver minus 2 over 4, og må derfor være 0,5, altså ergo er x-koordinatet minus 0,5. Y-koordinatet finder vi ved at sige minus d over 4a, så det gør vi altså ved at vi siger, vi bruger vores diskriminantformel til at finde d-værdien, så vi siger b i anden, det er altså 2 gange 2 i anden, minus 4 gange 2 gange 2. Så den hedder 4 minus, og så 16, og det her kan jeg regne med det her, det giver. Og det giver jo så 4 minus 16, det giver altså minus 12. Så der har vi vores d-værdi, og så skal vi finde 4a. Og 4a, det er jo så 4 gange 2, altså 8. Det vil altså sige, at den må hedde, hvis den gav 8, vores 4a-værdi, så vil det så sige, at y-koordinatet kommer til at minus 12 over 8. Og det er jo, kan vi så hurtigt regne ud, at det er minus 12 der, fordi at der står også minus foran her. Så det vil jo så sige, at det giver 1,5. Og ergo er toppunktet for den her, altså parentes 0,5, 1,5. Det var et eksempel på toppunktet. Nu vil jeg så gerne bevæge mig lidt videre, og i stedet bevise nulpunktsformlen. Og nulpunktsformlen, det er altså bare den måde, vi løser en andengradsfunktion på. Men ja, godt nok.
Det, der er vigtigt lige at vide, det er, at her, når vi løser den, det er, at A, B og C det er konstanter, og de skal tilhøre reelle tal, ellers kan vi ikke løse den. Og desuden er det også vigtigt, at når vi har med en anden grads ligning at gøre, at A, det må ikke være lige med 0 overhovedet. Fordi hvis vi kan se, at vi sætter A lige med 0, så kommer der altså til at stå bx plus c, også det vi kender som en første grads ligning. Så det er der jo ikke noget spændende i. Så skal vi til i gang, og det der er, når man løser en anden grads ligning, det er, at vi først, så skal man sætte f af x, altså y, lige med 0, for at det bliver til en ligning, vi kan løse. Så 0 er lige med ax i anden plus bx plus c. Godt. Det der så videre er, det er, at vi ligesom skal nå frem til et resultat, det vi kender som nulpunktsformlen, hvorpå man finder x-værdierne. Og det for lige at vise det grafisk, hvordan det fungerer, så er det altså, hvis jeg har en parabel herover, så det jeg prøver at bevise, det er den formel, der fortæller os, hvor vi finder nulpunkterne, altså dem her, hvor at parablen ligesom skærer x-aksen. Godt. Og det x-værdien findes som minus b plus minus kvadratrod d over 2a. Godt. Det vi så skal i gang med her, det er at først, det viser, at det er smartest først at gange med 4a på begge sider, så det vil vi gøre. Vi kan se 4a gange 0, det giver 0, så der skriver vi stadig 0. Og så herover der skriver vi altså 4a, det skal ganges ind i ax i anden, og skal jo ganges videre, plus 4bx, 4abx, plus 4ac. Godt. Det vi så gør videre, det er, at vi kan jo gøre det, at vi reducerer den. Men nu ved jeg ikke, hvordan tiden er. Prøv at gøre, okay, vi gør det lidt hurtigt, så i stedet for, så gør jeg det lidt hurtigt. Så det der så er det nu, det er, at det har vist sig at være smart, at vi trækker 4ac fra begge sider. Så det gør vi. Det vil så sige, at der kommer til at stå minus 4ac herovre. Er lige med, okay, nu kan jeg jo se. Den telefonen gik lige i stykker eller et eller andet sted. Vi kører bare videre i hvert fald. Men som sagt, så det her giver 4a i anden, x i anden, plus 4abx, plus 4ac, minus 4ac. Godt, og det kan vi jo så se, det går altså bare væk herovre. En gang. Godt, så har vi det her tilbage herovre. Det der så har vist videre, det er, at det er faktisk ret smart at lægge b i anden til, så det vil vi så gøre. Så vi siger b i anden minus 4ac er lige med 4a i anden, x i anden plus 4ax. Så kan vi så se, at det her på den her side af lighedstegnet kan skrives som d, så for at gøre, altså fordi at sådan vi skriver d, så for at gøre det, altså det gør vi lige herovre for at det ser lidt mere overskueligt ud en gang, så kalder vi det for d. Så der kommer til at stå d er lige med 4a i anden, x i anden plus 4abx. Godt så. Og så videre, så skal vi altså så isolere x, for at det ligesom kan lade sig gøre en gang, eller hvad man skal sige. Så kan vi altså se herover, at det her kan skrives som en kvadratsætning en gang. Vi se hurtigt, at jeg glemte at skrive plus b i anden herover, for at det giver mening til, hvad vi gør. Ikke? Godt. Og så skal der jo selvfølgelig også stå b i anden herover, og så kan vi jo som sagt se, at det første kvadratsætning, vi har med at gøre, så vi kan skrive den om på en lidt nemmere måde. Og det vil vi så gøre, så der kommer til at stå d er lige med parentes 2ax plus b i anden, og så kan vi altså se det første kvadratsætning, første led i anden plus andet led i andet, plus det dobbelte produkt har vi altså fået her. Ikke? Så for at isolere x bedre, for at fjerne i anden, så tager vi altså kvadratrod på begge sider. Det kommer til at stå kvadratrod d, og det er en plus minus kvadratrod. Er lige med 2ax plus b. Videre så tager vi altså og siger, for at isolere x
Så trækker vi b fra på begge sider, det vil vi gøre herovre. Så der kommer til at stå plus minus kvadratrod d minus b. Og så kan vi så se også hurtigt, at vi så har det her tilbage, 2ax på tilbage, så vi skal dividere med 2a, så vi gør det, divideret med 2a, er lige med x. Og der har vi altså nulpunktsformen. Og hvis det er videre, så kan man så tale om, at hvis man nu ikke har en c-værdi ved c er 0, så er der altså et særtilfælde, der kan vi bruge faktoriseringsreglen, og hvis b er 0, kan vi også løse den på en meget simplere måde. Det er sådan, hvis du har alle værdierne heroppe, er nødt til at bruge diskriminantmetoden, så er det altså måden, at vi løser den på. Videre kan man også for at snakke om A-niveau, snakke om skæring med en linje gennem en cirkel, eller hvis det er, man vil, kan man snakke om differentialligninger, hvor det altså også bliver brugt sådan noget her.